lige stoppe trafikken. Det gør du, Benny. Det er din opgave. Moin og velkommen til Jersey. Tak. Vi er i Sønderjylland. Det er min hjembane. Ja. Mm. Og det er lidt noget andet end sidst. Vi har ikke orange veste på. Nej, og det er jo fordi, at her er der jo offentlig adgang. Her behøver man ikke at have alt muligt sikkerhedsudstyr på. Så her må vi gerne gå. Her må børn og voksne og gamle og hunde og katte. Alle må være her. Men det er jo helt anderledes end... Altså, vi kan jo dårligt se, at der er et spor her. Det hele er jo groet til. Ja, det er jo sjovt, fordi der, hvor vi var sidst i København, det var jo et aktivt areal. Altså, baneareal jo steppeagtigt og åbent og med østeuropæisk, hvad skal man sige, flora og fauna. Altså, hvis man ikke vidste, så ville man jo ikke kunne sige, at der var et spor lige derinde. Nej, altså, jeg tror da også, vi skal virkelig ned for at finde det. Ja. Fordi det er virkelig skjult, alle det her opvækst, der kommer. Fuldstændig groet til i træer, ikke? Ja, ja, det er gået så stærkt, ikke også? Altså, det er 20 år. Så er det bare blevet til skov, faktisk, og en meget varieret skov i øvrigt, med masser af forskellige buske og træer. Og så er der jo, altså det vil det hele blive i længden, hvis ikke man holder nogle af landskaberne åbne, ikke også? Eller nogle af områderne åbne. Fordi at, ellers gror det hele til i skov, og når man så holder det åbent, så kommer der jo blomster. Ja. Der er regnfang, som jo er sådan en grøftekantsplante. Du har røllike, som du lige står over i. Ja, den det er røllike, klassiske. Ikke også? Og der er kløverblomster, og altså det myldrer jo i virkeligheden med forskellige blomsterplanter her, og det er jo sindssygt gode. Der er blåhat. Prøv lige at se blåhatten der. Den er utrolig smuk. Og den er bare, det er bare en vanvittig god nektarpollenplante til vilde bier og til sommerfugle. Fyldt af nektar, ja. Der er en, der lige er på her. Og perikon til snapsen. Ja. Og til julesnapsen, ikke også? Og prøv så også lige at se der. Fordi det er jo en af dem, jeg altid bliver ekstremt glad for at se, fordi den har det ikke nemt i et landskab, der går til den lille, fine klokkeblomst, ikke også? Den er meget smuk. Ja, og spinkel jo, ikke også? Og så alligevel inde i de her klokker, der er der mad. Der er 5 arter af bier, der udelukkende finder mad i klokkeblomster, ikke også? Ja. Så det er virkelig en vigtig blomst for rigtig mange arter. Og den gror, altså når landskabet gror til, så har den ingen chance. Men når man holder det åbent, så er det den trives. Så det gør den jo her. Så uanset om et jernbanestykke bliver brugt, eller om det ikke bliver brugt, så er det med til at skabe sammenhæng af natur. Det er både med til at skabe sammenhæng og variation. Ja. Og det er altså rigtig vigtigt her, ikke også? Vi ser virkelig en varieret natur her ved banen. Ja. Det er rigtig fedt. Og jeg står jo og kigger rundt hele tiden, fordi der er hele tiden alt muligt, der flyver rundt. Det er rigtig fedt.